Vi mennesker elsker plastik. Men det kører ikke rigtigt for den måde, som verden bruger plastik på i dag. Overhovedet ikke, faktisk. Men for at gøre tingene på en anden måde, så er vi nødt til at forstå problemet. Og forstå vores verden af plastik. Og hvis du nu sidder og tænker, hvad skal vi gøre ved det? Så er det faktisk et temmelig kompliceret spørgsmål, som kaster en masse andre spørgsmål af sig. For eksempel spørgsmålet om, hvorfor vi bruger så meget plastik overalt, og hvorfor vi bruger mere og mere af det. Forskere over hele verden knokler også med at svare på spørgsmålet, hvor plastikken overhovedet bliver af, når den bliver tabt til naturen, og hvad plastikken bliver brudt ned til. Forsvinder de mikroskopiske plastikstykker nogensinde? Og hvad betyder det for de dyr, der bliver fyldt op med mikroplastik? Det er også et spørgsmål om, hvorfor vi genanvender så lidt af vores plastik. Og hvem der har det største ansvar for at gøre plastikforbruget bæredygtigt. Er det dem, der laver lovene? Dem, der producerer plastikprodukterne? Eller os forbrugere, der køber dem? Hvad betyder det for vores egen sundhed, at vi bruger så meget plastik? Kan det være, at plastikforureningen faktisk i sidste ende havner på vores egen middagstallerken? Vi skal selvfølgelig også finde ud af, hvad vi skal gøre. Skal vi bruge alle kræfterne på at rydde op? Eller skal vi finde på nye materialer? Der er dog en ting, der er helt sikkert. Der er allerede så meget plastik derude, som tager så mange hundrede år at blive nedbrudt. Og vi udleder så meget plastik, at det er nu, vi skal handle.